Det danske samfund har udviklet sig hen over årene. Tidligere blev individer født ind i fællesskaber, alt efter hvilken klasse de kom fra. I dag ses der en større tendens til, at der vælges fællesskaber efter smag og lyst. Derudover ses det også, at individer bryder ud af deres klasser som såkaldte mønsterbrydere. Så kan man overhovedet kalde det danske samfund et klassesamfund længere, eller har vi udviklet os til et mere individuelt samfund? Ja, hvilke uddannelsesmønstre er der i de sociale klasser i Danmark? Selvfølgelig i det danske samfund er de sociale klasser delt op i, vi har en overklasse, en højere middelklasse, en middelklasse og en arbejderklasse, og så en underklasse. Hvis vi kigger på tabel 5, så giver det en rigtig god oversigt omkring de her uddannelsesmønstre. Tabel 5 her viser udviklingen af de 5-26-årige, der ikke har eller ikke er i gang med en ungdomsuddannelse. Og det er så fordelt på de her klasser, som man var, da man var 15-16 år. Ja, og hvis vi så overordnet ser på det her skema, så er der en del ulighed i forhold til, hvor mange der er i uddannelse, i forhold til hvilken klasse de hører til, da de var 15-16 år. Hvis vi kigger på resultatet i for eksempel over 2012, der er der 5% i overklassen af de unge, der har tilhørt overklassen, som når de er 25-26 år, ikke har en uddannelse. Men hvis vi så derimod går ned og kigger på underklassen, så er det hele 38,1% af dem, som var i underklassen, da de var 15-16 år, som nu, når de er 25-26 år, ikke har en ungdomsuddannelse. Hvis vi sådan overordnet kigger på selve tabellen, så viser det et tegn på, at der er flere og flere, der tager en ungdomsuddannelse. Hvis vi for eksempel kigger i middelklassen i 1997, der er der 14,1%, der ikke har en ungdomsuddannelse. Hvis vi kigger over 2012, er det 11%. Så hvis man overordnet kigger på selve tabellen, så er procentvis de unge, som ikke tager en ungdomsuddannelse, faldet. Det kan vi også kigge ned i omkring i alt her. Den er gået fra i 1997 til at være 20,4 til nu kun at være 16,7. Men overordnet så kan vi jo se, at der er en tendens til, der er uddannelsesmønstre. Der er en tendens til, at den sociale klasse, du kommer fra, har en betydning for, hvilken uddannelse du får. Eller ikke hvilken uddannelse du får, men hvor stor uddannelsesmulighed du har. Det her med, at man har tendens til at være afhængig af ens klasse, det nævnes også i artiklen ved navn Det perfekte er det nye normale. Her siger en centerleder på CEFU således: der er ingen tvivl om, at social baggrund slår markant igennem i forhold til ens chancer i livet. Men den viden skaber også et filter, der gør os blinde for, at der også er andre ting, der kan føre til udsathed. Det den her centerleder mener, det er, at ens sociale baggrund har en afgørende betydning for, hvilke chancer det er, man får og man har i livet. Og de her chancer, de kan jo have betydning for, hvilken uddannelse man ender ud med. Sociolog Pierre Bourdieu, hans tolkning af samfundet, den stemmer rimelig meget overens med den udtalelse, der kommer her fra artiklen. Bourdieus teori og tolkning på samfundets opbygning, det indeholder marxistiske udgangspunkter, som blandt andet er et udgangspunkt, der lyder, at samfundet er hierarkisk struktureret, og at ressourcerne i sådan et samfund er ulige fordelt mellem de forskellige individer. Altså så siger Bourdieu, ligesom den her centerleder på CEFU, at man bliver født ind i samfundet med forskellige fordele. Yes, og hvis vi kigger på en anden artikel, som har samme udgangspunkt, som nu kigger vi på artiklen Klassesamfund lever videre i bogregionen, så siger den, at Danmark stadig har meget klasseopdelt samfund. Der er stadig forskel på, om du hører til overklassen, eller om du hører til underklassen. Dog er der i den her artikel meget fokus på, at der lægger stor vægt på det, du læser, siger, hvilken klasse du er i. I den her artikel her bliver der nævnt, at de fattigste af borgerne, altså dem, der
har en indkomst under 200.000, er der en tredjedel, der ikke læser. Hvor det rigeste Danmark, som tjener i million og op derefter, er der kun 1,20, der ikke læser. Det vil sige, at der er en tendens til, jo flere penge man har, jo mere læser man. Det kan ligesom kobles til den her sammenligning med sociologen Bourdieu, som nævner det her kulturelle kapital, som er det her kapital, som Bourdieu har inden over hans teori. Det her kulturelle kapital er de ressourcer og egenskaber, som individet besidder. Det vil sige, at den kulturelle kapital besidder den viden og uddannelse, vi har. Den omhandler de dispositioner, handlings- og orienteringsmuligheder, som det enkelte benytter sig af i dagligdagen. Artiklen nævnte også omkring det her med, hvor mange læser i forhold til ens uddannelse. Artiklen siger, at en fjerdedel af de dårligste uddannede danskere, det vil sige personer med kun en folkeskoleuddannelse, læser aldrig skønlitteratur. Blandt personer med en længere gående uddannelse på 5 år og derop, er der rigtig mange der finder man rigtig mange læsere, der har forskellige typer af bøger, de læser. De sætter rigtig stor pris på sprog, æstetik og kunstneriske kvaliteter. Det vil sige, at der spiller altså en rolle i forhold til, hvad du læser, i forhold til ens økonomi eller uddannelse. Det vil altså sige, at vi kan faktisk samle det her på en eller anden måde ved at sige, at du har en større viden. Det vil sige, at ens habitus ændrer sig i forhold til, hvilken uddannelse du har, hvilke personer du omgås med. Og typisk, hvis du har en højere uddannelse, vil du også typisk få en større indkomst. Det vil sige, at hvis du har flere penge, det giver også på en eller anden måde tilbageblik på, at du har en større uddannelse, og det vil også sige, at du har et større ordforråd, og du har en større, alt muligt. Så vil det sige, at du faktisk har en tendens til at læse mere skønlitteratur, og læse på en højere nikstal, kan man da sige. I artiklen, Din medbragte ret til skolefesten, viser din sociale klasse, der bliver der snakket om det her med, hvordan man ud fra hvilken ret en familie medbringer til en skolefest, skal se, hvad for en social klasse det er, de kommer fra. Der er et eksempel i artiklen på middelklassen, der går meget op i at medbringe sunde retter til skolefesten. Og altså, det er nødvendigvis ikke, fordi familien de sådan er bange for, at deres børn de skal gå hen og blive overvægtige, men det er simpelthen, fordi de gerne vil fremstå moralsk ansvarlige, fordi at de tænker over, hvad der er sund mad. Så det handler meget om at fremstå på en bestemt måde over for de andre familier. Og i forhold til den her artikel her, der kan Bourdieu's kapitaler fremhæves. Og først og fremmest så kan man snakke lidt om den sociale kapital, og det er det her med, at den sociale kapital, det er det, der sådan handler om sociale netværk og slægtskaber osv. Og det her med, at din omgangskreds, den har en rigtig stor betydning for ens magtposition og ens placering sådan i samfundet, og i forhold til det her sociale netværk, de forbindelser, man har. Så nogle af de her forældre her, der kommer med sund mad, de vil jo rigtig gerne, som sagt, fremstå moralsk ansvarlige. Og det har en stor betydning for den så symbolske kapital, der så på den længere sigt påvirker den sociale. Og det her symbolske kapital, det forklarer Bourdieu som den her evne til at kunne definere, hvad der opfattes som eftertragtelsesværdigt og rigtigt. Så det handler ligesom om, at de andre familier skal få en opfattelse af, at den anden familie, der medbringer det sunde mad, ligesom tænker over, hvad der er sundt og så videre. Og det kan jo så på længere sigt, som sagt, have en betydning for den sociale kapital, fordi at det ligesom, så har de ligesom fået skabt sådan deres måde at være på, og så kan det være, at det kan skabe nogle forbindelser, at de fremstår på den måde, som de gør. Jo, så har vi faktisk også, vi har valgt den her dokumentar, som vi har set i klassen, som hedder Mønsterbrydere, som omhandler ham her, advokaten René Offersen, der kommer fra en familie i arbejderklassen i et meget lille samfund i byen Esbjerg Havn. René Offersen stod, så skulle være, han skulle ligesom, hvis vi i forhold til det her med klasse, at det afhænger af ens sociale klasse, hvilket uddannelse du får, så stod han faktisk til, at han skulle være i arbejderklassen.
som det her fiskeparter, som hans far var, er. Men sådan skulle det ikke ske for René Offersen. Han blev nemlig det, vi i dagens Danmark kalder en mønsterbryder. Han var faktisk en af de her individer, der brød ud af hans normer og traditioner i forhold til familien. Han blev en advokat. Han har et advokatfirma, der hedder Let. Hvis vi så sammenligner med, det er en sociolog, så har vi sammenlignet det med Anthony Giddens, som er den her engelske sociolog, der går ind for, han går ind for, at det enkelte individ ikke er født ind i en bestemt klasse. Altså vi er et individ, vi kan selv bestemme, hvad vi bliver til. Så hans teori beskæftiger sig med samfundets institutioner og den her samfundets hastige forandring. Det, som René Offersen har gået igennem, kan ligge under Giddens begreb traditionalisering. Det vil sige, at traditioner og værdier ikke længere er det samme for det enkelte individ. Hans fars traditioner og normer behøver ikke at være de samme traditioner og værdier, som René Offersen har. Det vil faktisk sige, at René Offersen har gennem hans tid faktisk gået ind i den her individualisering, i den forstand, at han er blevet mindre og mindre afhængig af hans familie. Han har som individ kunne skabe sit eget liv, da han ligesom har kunne stå på hans egen ben. Han er ligesom, det jeg vil sige, ud fra den her dokumentar kan vi se, at der er ligesom brud af de her traditioner og normer i samfundet. Vi har faktisk nogen, som er mønsterbrydere. René Offersen, han går faktisk fra at være i arbejderklassen som ung, og så går han faktisk til at være i overklassen. Hvis vi kigger på Bourdieu's teori om ens felt og putter det ned over dokumentaren, så vil feltet Esbjerg Havn og feltet Let stå over for hinanden. I feltet Esbjerg er der tale om, at en arbejderfamilie, som typisk arbejder inden for industriarbejdet, for eksempel René Offersens far, som var fiskeskærer, han splejsede fisk op. I dette felt er normerne, at man skulle kunne tjene sin egen penge, man skulle knokle hårdt, traditioner er ligesom de samme. Det er en meget lille verden, man lever i, dog er der et rigtig tæt forhold til hinanden her samfund. Hvis vi kigger på feltet Let, som er Renés andel af det her advokatfirma, der har René Offersen en juristuddannelse, hvor ens normer er, at man skal være velklædt, med kunne forskellige sprog, tale pænt, have en intellektuel viden, karriere er ligesom ens livsform. Det er okay at have de her ambitioner. Der er dog mulige forklaringer på, at René Offersen gik imod hans sociale arv. Altså, at han var den her mønsterbryder. Det kunne være, fordi at i Danmark er det faktisk bare nemmere at ændre ens habitus på grund af vores velfærdssystem. På den måde, fordi at vi har mulighed for at få det her gratis uddannelse. Vi står lige i den forstand. Så har Danmark et klassesamfund, og hvad mener sociologerne? Det er altså svært at sige, hvorvidt Danmark er et klassesamfund eller ej. Ud fra artiklerne, vi har læst, så ser det ud til, at der er forskellige holdninger til, hvad man mener omkring det her emne her. Fordi der er jo nogle eksperter, der mener, at det er tydeligt, at vi er ved at skille os af med det danske klassesamfund, mens der er nogle andre, der mener noget andet. Som sociologer, de slutter op om de danske eksperters teorier, men der er også nogen, der modsiger dem. Bourdieu, vi nævner et par gange i den her, det her lille projekt her, han er stærkt tilhænger af, at samfundet det er bygget op af klasser. Og det mener han jo, fordi han mener jo, der er nogle ting og nogle værdier, der gør, at man ligesom er endt i en bestemt klasse, som man så ikke har mulighed for rigtig at bryde ud af. Giddens derimod, han står så inden for, at man er født som et individ, og man har mulighed for at bryde ud af den her klasse her, som man er født ind i, hvis man altså er defineret af en klasse, lige før man bliver født af. Uddannelse i Holland. Trop eleverne ud. Børn i Holland er nødt til at gå til skole, hvornår det er 5 år gammel. Men det må også godt være det, hvornår det er 4. Derefter skal de gå til skole, indtil de har en ungdomskrav. Det betyder, at de skal have en VWO eller HAVO eller MBO-diploma. Men før de får den eksamensbevis, skal de gå til primæruddannelse og gymnasium. En elev skal gå til primæruddannelse fra start af deres 5. år indtil deres 12. Det følges 8 år på den skole.
For når et barn er i 7. klasse, skal det lave en prøve. Men også i 8. klasse skal børn lave en rigtig vigtig prøve, CITO-TUTS. Da resultatet siger, hvilket niveau det er tilladt for at gøre. Fordi efter primaruddannelse er det gymnasiumuddannelse. Gymnasiumuddannelse er i modsætning til primaruddannelse opdelt i forskellige niveauer. Du har FMBO, der betyder forberedende erhvervsfaglig ungdomsuddannelse, og det tager 4 år i totalt og tilbyder praktisk uddannelse og mere teoretisk uddannelse. HAVO betyder højere almen gymnasial uddannelse, og det er mere højt end MAFO. Den niveau til 5 år og forbereder eleverne på højere erhvervsuddannelse. Og FEVIO betyder før universitetsuddannelse, og er den højeste gymnasiumuddannelse, og det tager 6 år. FEVIO bereder eleverne for universitet. Danske eleverne, hvem er klar med deres 9. klasse, må godt arbejde i stedet for at gå til gymnasium. Det er simpelthen ulovligt i Holland. Holland har en lov, der hedder undervisningspligt. Den lov eksisterer fra 3 dele. Den første del er det almindelige undervisningspligt. Det betyder, at du skal gå til skole fra din 5. år indtil du er 18 år gammel. Hvis du ikke er på skole, får du en besøg af den uddannelse velfærdsofficer. Den anden er en kvalifikationspligt. Det gælder for alle unge mellem 16 og 17 år, der vil stoppe med gymnasium. I denne pligt står, at du skal have mindst en MAFO, HAVO eller en FEVIO-diplom. Fordi, når du har gjort MAFO, der er bare 4 år, kan du være færdig, når du er 16. Du må ikke stoppe med skole. Du skal have en højere uddannelse, så du skal begynde med en MBO-uddannelse. Og den tredje er den obligatoriske arbejdspligt. Og det er det for den unge, der vil stoppe med skole efter deres 18 år, uden at have en kvalifikation. I den pligt står, at denne gruppe unge er ikke berettiget til noget fordele. Betjeningen bør de prøve dem. De får denne ret på fordele efter deres 27. fødselsdag. Så det bedste du kan gøre er for at blive på skole, indtil du har fået en MAFO, HAVO eller FEVIO-diplom, og ikke indtil du er fået 18. Og det er også, hvad de fleste af hollandske eleverne gør, kun fordi der er en undervisningspligt. Kravet om kvalifikation er en af foranstaltninger i den centrale regering i Holland, at reducere skolefrafaldet af unge. Men en anden mål fra den hollandske stat var med oprettelse fra denne pligt for at tilskynde unge en bedre plads i arbejdsmarkedet, således har der brug for en diplom. Men er det virkelig? Holland var begyndt lidt skeptisk om den undervisningspligt, men efter 2015 var det glad med deres resultater. I 2002 var det i totalt 71.000 unge, der har troppet ud uden en kvalifikation, og i 2015 var det kun 23.000 unge. Det er en fald fra 5,5%. Det viser Holland, at der undervisningspligt var en succes. Men stadigvæk synes Holland, at 23.000 unge om året er for mange. Deres mål er for at have under 2.000 unge i 2021. Europa vil, ligesom Holland har gjort, eleverne, der tropper ud, reducere til 10%. I 2015 var gennemsnit i Europa 11%, og gennemsnit i Holland var 8,20%. Men hvem tropper ud? De fleste eleverne, der tropper ud, kommer fra MAFO MBO-uddannelse. Der er 5% fra næsten 4 millioner eleverne fra MBO, der tropper ud. Fra FEO, der betyder FEO-uddannelse, er det kun 0,4%. MBO's percentage er meget højere end fra FEO, og hvordan er der en så forskel? Der forklarer mange mennesker som en niveauforskel. Eleverne på FEO ved, at de skal have en diplom, og de vil tit komme på en universitet. MAFO-eleverne har en følelse af, hvornår de har deres diplom med 16 år, og de er klar for at arbejde. Der bliver normalt i Holland for at gå til skole indtil du er 18 år.